Jeg har taget en tur i Guds fri natur for at vise et nyt produkt, som jeg har fået lov at låne og vise frem her. Det er det, der hedder en sædepude fra Vigaer. Den hedder Allrounder O2. Og det er sådan en pude, der er formet efter måsen. Og man kan forestille sig, at min mås skal sidde her, og benene, min lår, de stikker ud her. Det, der er smart ved den her pude, det er, at den er trykabsorberende. Det vil sige, at den har et lag af nogle luftceller, som gør, at man sidder behageligt på den, og der er en god affjedring. Og man føler ikke, at man kan nå igennem til det materiale, man sidder på. Det vil sige, at sidder man på et helt hårdt gulv, jamen så kan man ikke mærke gulvet igennem dem her. Det ser faktisk en lille smule mærkeligt ud. Man kan kigge ind igennem stoffet her. Og det ligner i princippet sådan nogle små trekantede kaffemælk kartoner, men de er fulde af luft. Og det virker banalt og simpelt, men det virker helt vildt godt. De har en stødabsorbering, som er uovertruffen. Jeg har prøvet den i en uges tid nu, og jeg synes faktisk, at de forskellige situationer, jeg har budt den, det har den klaret rigtig godt. Den er lavet af noget nylonstof på både yder- og inderside, og der er skumgummi i alle kanterne her, for at gøre den lidt behagelig at have på. Der er en bæltestrop her, som kan sættes sammen, og så er der nogle stropper til hver lår. De sidder her med en lille smule elastik i bunden, så man kan spænde dem godt til rundt om sit lår og sætte dem på her. Hele princippet med den her, udover den er stødabsorberende for det underlag, man sidder på, så er princippet, at man kan spænde den fast omkring livet, som sagt om lårene, og så følger den med, når jeg rejser mig. Det vil sige, at hvis jeg har den på uden min benprotese på, jamen så når jeg krabber rundt på gulvet, så følger den med, og man er ikke i en situation, hvor man sådan skal flytte en plade eller noget tæppe under sig. Den her, den bliver simpelthen hængende på måsen af mig, og det er ret godt tænkt. Der er ikke så meget at sige andet, at den kan vaskes, og den er lige blevet lidt beskidt, fordi jeg har brugt den på jorden her. Men den kan altså tåle det, fordi man kan lige tage en fugtig klud og tørre den af. Jeg kan prøve at vise, hvordan det fungerer. Og det er simpelthen bare ved, at man sætter sig på det underlag, man nu vil sidde på. Så spænder man sig fast. Nu har jeg sat dem oven på stroppen. Som sådan her, rundt om livet. Og en strop rundt om lårene. Sådan. Og den anden. Nu vil lige vende den rigtigt. Der er sådan en lille øjekrog med her, så man har mulighed for at få ordentligt fat med sine hænder, når man skal trække den op over låret og spænde til. Jeg kan godt lide, at den sidder lidt stramt, men det er jo som smag og behag. Jeg kan godt lide, at jeg kan føle, at den sidder godt fast, så jeg er sikker på, at den er der, når jeg rejser mig. Og nu vil jeg prøve at rejse mig og gå lidt rundt, og så vil I kunne se, at puden følger med. Når jeg sætter mig igen, jamen så har jeg den bare der, hvor at den var, da jeg spændte den fast. Jeg synes, det er simpelt, og det er genialt. Jeg undrer mig over, at jeg ikke har set den før. Jeg ikke har været opmærksom på, at den eksisterede. Men den kan altså fås. Jeg tror, man kan søge sin kommune om sådan en. Ellers så, som jeg har
købt den hos Invacare i Brøndby. Og det er altså fra det brand, der hedder Vigair. Og selve puden, den hedder Allrounder O2. O2 som i luft. Og man må sige, at det er en allrounder. Den er god til stort set alle de situationer, jeg bringer mig selv i. Det kan både være, hvis jeg skal ned på gulvet og rydde op. Det kan være, hvis min hund har kastet op. Lad os sige, det er sådan helt åndssvagt. Det er, at jeg skal ned og søbe det op på gulvet. Jamen så ned på puden. Klarer jeg det, jeg skal. Tilbage på mine ben eller i kørestolen i det tilfælde. Den er god til, hvis jeg skal sidde ved et bål, hvor man måske sidder på en kold træstup eller en kold jorden. Det kan være, når jeg er i en tur i haven, hiver ukrudt op, jamen, så kan man sidde på den her også. Den er for mit vedkommende ikke så nem at have på, når jeg sidder på jorden med min benprotese, men det er noget helt andet. Så når jeg har dem af, så er den fantastisk, fordi den hæver dig jo også en lille smule fra jorden, det vil sige, det er også nemmere at få benene ind under dig. Så jeg lægger den på jorden. Så kravler jeg ud af min kørestol. Og kan sætte mig direkte ned på puden. Jeg kan spænde den fast. Det var en. Der er selvfølgelig noget elastik i her, så det kan give sig godt. Og så det ikke mindst sidder godt fast på lårene. Så spænder jeg den her ned til her også. Og sætter den fast. Nu sidder puden fast på min numse, og jeg kan rykke mig rundt, som det passer mig. Jeg kan flytte mig herover, eller jeg kan flytte mig herover. Det er sådan set underordnet, fordi puden, den følger med. Så jeg synes, at man har tænkt sig rigtig godt om her, og at det er for mit vedkommende et rigtig smart og brugbart produkt. Ja. Jeg håber, at du blev klogere på produktet Allrounder O2 fra Vigair.